Lige nu er jeg på vejen for at se Inka, som er min gode veninde fra Australien. En af mine første veninder, hun er finner. Eller hun er finsk? Finsk, ja. Så det bliver virkelig fedt at se, hun bor 2 timer herfra. Ja, så hun er på vejen mod byen, og det er jeg også, så jeg glæder mig faktisk virkelig meget til at se hende. Ellers så har jeg lige sagt farvel til Ryan, hvilket faktisk er ret tålmodigt. Vi havde det bare virkelig grineren sammen, og selvom man sådan kun har hængt ud halvanden dag, så er vi stadig hængt ud som virkelig hele i går og også aften før. Så det var ret tålmodigt at sige farvel, men sådan er det altid, når man rejser. Især, altså der er bare nogle mennesker, man klinger for sindssygt med. Så efterhånden vant til at blive lidt småked af det, når jeg siger farvel til folk, hvilket er ret ærgerligt. Men sådan er det. Nu er jeg glad for fx at kunne se Inka i dag, og jeg skal besøge Olga, så det er, sådan, det er okay egentlig, fordi jeg ser jo folk igen på en eller anden måde. Men der går bare lige nogle år imellem. Men ellers så... okay, det er ikke den, jeg skal med. Men ellers så er, jeg bare rigtig spændt på i dag. Jeg har forstuet min fod i går, hvilket er noget lort, fordi at jeg sightseer ligesom de her byer de næste 2 uger, så det er sådan lidt en hindring, at jeg ikke kan gå ordentligt, og jeg faktisk har ret mange smerter. Så Ryan og jeg, vi var på apoteket i morges og fik købt noget forbinding, og har faktisk fået ordnet min fod, så den er sådan rimelig til at gå på, og jeg kan allerede mærke, at det støtter. Så den er i bedring, så det er dejligt. Men jeg skal ind til byen og se Inka, og så, ja, så skal jeg nok tage med. Finally reunited! Det her, det er Inka, og vi mødes endelig efter 10 years, right? Ja. Yeah. Yeah. Det er ret sygt. Ja, vi sidder i sådan et vildt hyggeligt gammelt kaffested, som ligger inde i en food mall. En gammel madhal, I guess. That's how you translate it. Properly. Ja, og det er vildt hyggeligt. Det er så hyggeligt at se hinanden igen. Det er så lidt mærkeligt, for man skal lige... Altså, hun var en af mine første veninder, så det er sådan 2 år siden. Fordi vi mødtes i januar, og and we were only friends for 1.5 month. Even though it feels like much more. It's weird. It's really weird. Ja. Yeah. Men sådan er det, når man rejser. Og så skal vi faktisk mødes med en af hendes venner, som joiner. Så det bliver vildt hyggeligt. Det bliver grineren at møde en finner. Jeg hører, eller jeg ved, at finske personer generelt er meget stille. Det er hun også. Nu vil vi se, om ham der også er. Så det bliver grinet. Så er vi på baren her. Jeg sidder med Inka og Marcus, right? Yep. We are having a little beer. Det er lidt tidligt, vi drikker. Klokken er 3:30 eller sådan noget. Så det er meget fint. Men det er hyggeligt. Og nu griner jeg, når jeg snakker dansk. Men, you feel so weird. It's just Danish. She doesn't want to be famous. she does, I know. Nej, men har rigtig fint. Det, jeg godt kan lide ved finske bar, det er, har rent faktisk ikke røg, fordi de ryger ikke på bar, og jeg elsker det, fordi det er det, jeg hedder ved sådan danske pops og sådan noget. Rigtig hyggeligt, prøv at se. It's all good. There's nothing funny about waiting a pizza. Yeah. No, we're having pizza. Vi skal have pizza nu. And did you choose to be veggie today? No, I chose the you shrimp chose not my to be. Pizza, okay. But I love shrimp, so... At least it doesn't go waste. Yeah, that's true. You can be vegetarian tomorrow again. Yes, I can be. Or in February you can yes, go yes, that's true. Yeah. Ej, vi skal have pizza, det bliver dejligt. Det koster kun 43 kroner. No. 43 kroner. Sick. Okay, nu må jeg have på hurtigt. Ni. Prøv at se, at dampen kommer der. Fordi det er så koldt. Der var sne over alt. Oh, okay, try and walk. Yeah, it looks crazy. It comes right in my face, mm-hmm, that lovely smell. Mm-hmm. Perfect. Yeah. Keep your hands warm at least. Lovely. Pizza party! Woohoo! Yeah. It's still warm. I skal lige vise finsk drikke. Long drink. Smager grapefruit, right? Yeah. And lemon. Yeah. Så er vi her. Yeah. Jeg skal lære at sige Inkas by, som er Turku på dansk. Turku. No, it's right. Yeah, but the R is it's a bit different. Turku. It's closer. Too many R's. Turku. So the person no, was, it's I feel like a bird or something. Yeah, it's kind of like that. Put your tongue here. We don't learn. We don't. It's not only me. We don't learn. Stars. Who has like a club?
Don't worry, I'm the new Tarantino. I'm directing movies. Tarantino. Tarantino. Yeah. Where's the blood? You've shown your leg. Ah, yeah, that's very important. Eric, alright, you can finish it. Oh, broken leg. What is the? Doesn't fit anymore. Yeah. Used to be hers. Now, any not anymore. Not anymore. Yeah, thank you for picking up. She has only one food now. Yeah. Okay, so this was the Mr. Turgo's moment. Thank you. Niin, terve, on tässä taas Inka ja Maken blogi. Peukut ylös ja tilatkaa kanava. Linkit löytyy biosta. What are you saying about, make thumbs up or something? Peukut ylös. Jos tykkäsit, pistäkää peukut ylös. Like, subscribe and comment. Ja muistakaa tilata Inkan kanavaa. Okay.